Uden for Ålestrup, ved bredden af Simsted Å, ligger den gamle herregård Lille Restrup Hovedgård. I 1500-tallet nævnes det, at gården var ejet af kongen, i det kong Christian II en overgang ejede gården som krongods. Den nuværende hovedbygning i kampesten, hvis arkitektur sandsynligvis er engelsk inspireret, er opført i 1868 og er den eneste af sin art og størrelse i Danmark. I 1600-tallet besad gården et hoveri på over 1600 hektar og af 300 kørende bønder og 120 drivende plove. En del af avlsbygninger kan føres tilbage til omkring 1750. De øvrige bygninger er opført i 1950 efter en brand. Hele gårdspladsen er stadig belagt med sten, men kun mødingpladsen er i dag afdækket. I parken er blandt andet en lindeallé og egeallé fra omkring 1750, etableret af den kendte ejer Christian Sørensen Thestrup. Egetræer blev i denne tid ofte opbundet, for at de kunne bruges til tømmerfremstilling. Ved at opbinde træerne kunne man få tømmer med 90 graders vinkel. I parken findes også den gamle hestekirkegård, Rotunden, hvor alle gårdens døde heste blev begravet. Omkring 1750 er stendige langs vejen opført for at adskille parken og de omkringliggende marker. Der er til i dag ikke faldet en eneste sten ud. Lige over for parkeringspladsen ved indkørslen til Lille Restrup Hovedgård ligger den gamle smedje, der er opført omkring 1820. Smedjen var i brug frem til omkring 1930, ligger i dag kun som en ruin. På den gamle historiske herregård har man i de tidligere avlsbygninger indrettet selskabslokaler, så der i dag kan arrangeres næsten alle slags fester, uanset om det er bryllup, barnedåb, fødselsdag eller der er tale om en virksomhedskonference. I den gamle hestestald er der en hyggelig kaffestue, hvor man hver søndag serverer et stort til selv kaffebord, og hvor foreninger, firmaer samt private året rundt modtages til spisning, vinsmagning og historiske foredrag. Der er ligeledes i hestestallen et smagfuldt indrettet selskabslokale, der kan rumme 60-70 personer, og hvor der selvfølgelig er tændt op i pejsen. I en anden fløj er der ligeledes et hyggeligt selskabslokale, hvor det flotte gamle rustikke bjælkeloft er bevaret. Her kan der dækkes op til ca. 120 personer.